Velkommen tilbage i værkstedet. Nu skal vi have samlet en Rock Junior motor her, så den kan køre løb på søndag. Jeg har haft krumtappen afsted til at blive afbalanceret og få skiftet rulleburet, så den skulle være perfekt, og det var fint. Så det er alle de her dele, de skal sættes sammen nu. Og jeg kan lige starte med at kigge på motorblokken her, eller krumtaphuset. Jeg har renset dem med VD40 og bremserens. De får lige en tur mere. Og så skal vi jo have sat en prop i, fordi vi kører med ekstern vandpumpe. Så der skal hullet her blokkes til med den prop der. Så det gør vi lige om lidt. Jeg går lige ud og renser. Så. Mens der så stadig lige sidder lidt bremserens tilbage, og det er fugtigt, så giv det en gang trykluft, så vi er helt sikre på at få alle små partikler væk. Og der skal man selvfølgelig lige have sikkerhedsbriller på, så man ikke får et eller andet i øjnene. Altså den her side er ikke helt så vigtig. Der kommer jo skidt og møg ind alligevel ved starterkransen, men herinde hvor lejet skal sidde, der er det meget vigtigt. Alt skal væk. Og selvfølgelig her er det vigtigt, fordi der kommer til at sidde gearhjulene, så der skal også være helt renset, men det tager vi lige igen lidt senere. Nå. Så skal vi have proppen sat ind her. Den skal være original, og der skal lige sidde en lille gummipakning. Der skal faktisk sidde 2. Sådan og sådan. Og den ene her, den skal gerne holde olien tilbage inden fra gearhjulene. Og den anden her, den skal gerne holde vandet tilbage inden fra den her side af. Hvis nu der kommer en lille smule olie eller en lille smule vand ind, så vil man se, at der faktisk sidder sådan en lille dræn hernede, der lukker det ud her. Det er faktisk meget smart. Håber vi den passer i. Skal vi finde noget at klodse den op på. Yes. Sådan der. Der passer den jo meget fint i. Og de nyere modeller af dem her, der er der allerede boret huller og skåret gevind til et par små skruer. Og de skal lige have lidt threadlock. Jeg har valgt at tage en medium, så skruerne bliver siddet i. Sådan der. Ja. Sådan.
Sådan. Så sidder den i. Og det er jo fint. Næste nummer på programmet, det er... skal jeg lige tænke mig om. Så skal vi have lejerne sat i. Og de er ens krumtablejerne, men 2 forskellige, der skal i til balanceakslen. Det skulle gerne give sig selv, hvad for net der skal i hvor. Skal vi starte med det? Det kan vi godt. Okay, så gør vi det. Sådan. Helt fint nyt leje. Med en guard her på den ene side, og ikke noget på den anden. Nu har jeg allerede fået sat en nullermand på. Garden her, den skal først ind. Eller vende udad, om man vil. Og mangler jeg noget, det står der. Jeg tager lige en lille chat motorolie her i en hættefuld til lige at smøre rundt, så det forhåbentlig glider lidt lettere på plads. Men udover det, så varmer jeg også lige blokken op en gang, så aluen udvider sig, og så forhåbentlig bliver det lidt nemmere at få lejet ned på plads. Vi laver lige et dry run til at starte med her. Nej. Så kom det første leje i. For salen. Jeg lægger lige frem igen her. Det passede med cirka 10 minutter med varmepistolen. Så passede det lige i som Hans i Grete. Så nu prøver vi at gentage nummeret med et af hovedlejerne her til krumtappen her. Og jeg vil sige, den er forholdsvis varm stadigvæk, så det er sikkert nok med 5 minutter. Nu prøver vi lige at se. Det kan også være, at det allerede passer nu. Igen, der sidder lige sådan en skidt beskytter på den ene side, og ikke noget på den anden side. Det gjorde det simpelthen. Det gled lige i, så det var fantastisk. Så sidder det i. Ja. Så tager vi den anden. Ja. Det er jo det samme, der skal ske her. Der er et lille leje til balanceakslen, der skal derind, og så lidt større her til krumtappen. Jeg gætter på, at det er cirka 10 minutter, jeg skal bruge på lige at varme det op, og det behøver I ikke at følge med i. Så vi tager lige en pause. Sådan. 7 minutter. Så må vi se, om det er nok.
Det skal lige have lidt overtagelse. Så har jeg en top her, der har samme diameter som den yderste ring på lejet. Og det er irriterende. Tættet. Tror den var der? Ja. Gud. Og det er der sikkert mange, der vil sige, at det må man ikke. Men hvad fanden skal man gøre? Det kom i hvert for helvede. Au! Det kom i hvert fald ned og sidde. Og problemet er, hvis man bare får sat det en lille smule skævt i, så er det næsten umuligt, specielt med det her, hvor jeg ikke kan komme til fra den anden side, og få det rettet op igen. Med håndkraft i hvert fald. Så derfor, hvis man sætter toppen på her, der passer med diameteren på den yderste krans, så slår man ikke kuglerne skæve. Man skal selvfølgelig stadig ikke bare baller til. Man skal ligesom føle med fingerspidserne. Det er derfor, jeg hele tiden holder på toppen også, både for at holde den oven på kransen, men også fordi man kan mærke ret tydeligt, når det er noget i bund. Man kan faktisk både høre det, men du kan også mærke på toppen, at det slet ikke rykker sig. Nå. Jeg tror lige, jeg prøver at varme lidt mere, inden jeg sætter hovedlejet i her til krumtappen. Så får I musik. Sådan. Så har du fået 3 minutter mere. Nu må vi se. Det var nok. Nej. Det gled simpelthen lige i. Meget lækkert. Ja. Så tror jeg, vi lægger den her lidt væk, så den lige kan få lov at køle af. Og så kan vi prøve at kigge lidt på den her igen. Den er faktisk stadig rimelig varm. Nå, det jeg ellers ville i gang med, det var at sætte pakdåserne i her. Men jeg vil ikke risikere, at de smelter. Så jeg tror lige, vi stiller den væk igen, hvor den får lov at køle lidt ned. Det vi kan gøre, det er så, at vi kan sætte pakdåsen i på motordæksel. Og der er lidt affald også. Sådan. Den der. Der. Det er den her.
Det er det. Og den ser jo altså sådan her ud på den side, der skal vende indad, og sådan her på den anden. Og den skulle være nogenlunde til lige sådan at trykke i med det faste hånd. Og jeg tror, jeg har nævnt det tidligere, men det er muligt at findes et eller andet snedigt værktøj til at gøre det med. Men det er ikke et, jeg kender. Og det er sådan, at der sidder lige en lille kant om på bagsiden her, som standser den, så man ikke kommer til at trykke den for langt ind. Og der kan man jo se, om man har fået den ordentligt på plads. Det ser pænt ud nu. Ja. Og så lige så den her frem igen. På krumtaphuset her, der er der ikke sådan en kant, så det vil sige, at skubber man pakdåsen for langt ind, så kommer den ind og rammer den inderste ring af kuglelejet. Og det skal den ikke. Så der er man nødt til lige at mærke lidt efter og gøre det forsigtigt. Og lad være med at skubbe dem for langt ind, fordi det er ikke altid til at få dem ud igen uden at ødelægge dem. Altså pakdåserne. Så. Men jeg tror lige, vi tager en lille pause, mens krumtaphuset køler ned, de to dele. Så. Nu er motorblokkene kølet nok ned til, at jeg mener, at det er sikkert at prøve at sætte, sætte pakdåserne i. Og der er to forskellige størrelser. Tjekker lige med krumtappen. Ja, det er nu også rigtigt. Den passer fint på den her side. Og den passer fint på den her side. Godt. Det vil sige, her har vi siden med gearhjulene, og det er den her side af krumtappen. Så den skal i der. Så prøver vi at se, om det går lige så fint som i den anden side. Og som jeg sagde før, så skal man altså være forsigtig, at man ikke får presset den for langt ned, fordi så går den på lejet. Det kunne godt være, at man lige skulle have smurt med en lille chat olie, inden man begyndte på det her. Men nu er jeg ligesom i gang. Åh, for helvede. Der er et stykke vej nu. Det er muligt, at egentlig, hvis man havde en presse, at den ville være meget fint til at få den ned på plads. Men den kommer der sådan stille og roligt. Det kan også være, at hvis man spiser lidt mere vinrød, så man var lidt tungere end jeg, kunne få den i nemmere. Triller den lige en gang mere. Det ser meget fint ud. Og ladet køre ubesværet. Så er det den anden. Og den anden pakdåse.
Og igen, metalringen her vender udad, også på den anden. Jo. God fornøjelse. Jo, tak. Yes. Så kom den i. Og lejet har det fint. Så har jeg renset kanten rundt her, hvor pakningen skal sidde for gammel pakning. Med sådan en lille knivblad. Og der skal man være forsigtig selvfølgelig, at man ikke får beskadiget. Lad være med at bruge en fil eller sådan noget. For den skal selvfølgelig stå snorlige her. Så det kommer til at holde tæt, når man sætter det sammen. Godt. Jamen, så skal vi jo faktisk til at samle det. Det vil sige, nu er det vigtigt ikke at glemme noget jo. Skal have en balanceaksel i. Tørrer jeg sgu lige efter. Og sager tilbage fra tidligere, så er jeg ikke interesseret i at få dem med ind i krumtaphuset igen her. Så jeg tror lige, at jeg giver den en gang. En gang bremserens. Og en ren klud. Så blev den vel nok fin. Godt. Så er den klar. Så er det krumtappen. Og den skulle også være fuldstændig snorlige og klar. Den. Så skal vi have en ny pakning. Den har jeg herovre. Der. Herovre den. Sådan. Og så skal vi have 1, 2, 3 af de der små løsninger der sørger for, at blokken kommer til at sidde helt fint snorlige sammen, hvor vi samler de to dele. Sådan. Sådan.
Ups, den nye pakning. Og der hjælper de der hjuler der med at holde afstanden. Så skulle den faktisk sidde lige så fint der. Der er lige et par stykker af steder, der skal skæres lidt af, men det gør jeg bagefter, når jeg har samlet den. Så tager vi den anden del her. Nå. Hvad i alverden er problemet? Så. Cha-ching. Og så inden vi begynder at sætte skruer i og så videre, så kunne man godt lige tænke sig at dreje rundt en gang og mærke, at krumtappen drejer fuldstændig ubesværet, og det samme med balanceaksen. Det var dejligt. Nu vil se, om vi finder de rigtige her. Det var det. Så. Skal vi lige se, den ene bold her, den var jo lidt længere. Og det er den, der skal sidde der. Så kan man sige, det er de 5 bolde, der ligesom sikrer selve krumtappen. Og skal vi se en gang her. Så har jeg taget en momentnøgle, stiller den til 17 Nm. Og så ligesom når man spænder hjulet på sin bil, tager vi dem over kors. Der er knækket den. Der vil jeg klart anbefale at bruge en momentnøgle, fordi de skal faktisk ikke spænde så hårdt, som langt de fleste ville tro, at de skulle. Så god investering. Der var, kan vi se, den er lidt rusten, så det må være den, der er til vandpumpen. Og her var en lille kobberskive som pakning. Ja, tak. Jeg skifter den lige til ny. Det ser nemlig så fint ud. Man kan bare ikke se det. Den der.